En bestyrelsesuddannelse er jo lidt ligesom at tage et kørekort. Man får lov til at køre bil, og på den måde er alle bestyrelsesuddannelser et kørekort. Det, der så gør det særligt ved det, vi giver, det er, at vi anvender det, der er taget for forskning i praksis, og gør det på en rimelig kontant måde. Man sidder over for levende mennesker, hvor det er deres virksomhed, man giver råd til. Og det samme med de forskningsværktøjer, man selvfølgelig får. Vi er ikke akademisk optaget af forskelligheden i værktøjerne, men mere optaget af, hvordan man anvender dem og hvad de kan bruges til.